Jeg skal forklare, hvordan jeg har beregnet E6, som handler om temperaturfølsom modstand. En NTC-modstander er en komponent, hvis resistans er en aftagende funktion af temperaturen. Grafen viser, hvordan resistansen er af en NTC-modstand afhænger af temperaturen T. Det ser vi så på den her graf her. NTC-modstanderen forbindes med en resistor og en spændingskilde, som viser på figuren. Så her der ses hele forbindelsen. Så lyder opgaven: bestem NTC-modstanderens resistans ved 20 grader Celsius. Beregn strømstyrken gennem NTC-modstanden ved den temperatur. Og det jeg gør, det er, at jeg først går op på grafen, som er ovenover, og finder ved 20 grader her, hvordan det ligger på aksen med resistansen. Gå ind her, og der har jeg cirka afmålt den til 1,25 kiloohm. Så bagefter skal jeg beregne strømstyrken gennem NTC-modstanden ved at bruge Ohms lov, som er her, som er lige med U, lige med R gange I, og det gør jeg så ved at isolere I, fordi det er strømstyrken, jeg skal finde ud af. Jeg skal så tage hele resistansen for at finde hele strømstyrken, der går igennem resistansen. Så derfor så tager jeg også en resistor, som er her, og lægger til resistansen for NTC-modstanderen. Det gør jeg lige her. Det kan du se der. Så det gør jeg. Regner det ud og får det til 0,0019 ampere. Så det vil sige, at NTC-modstanderens resistans ved 20 grader er 1,25 kiloohm, og strømstyrken gennem NTC-modstanderen er 0,0019 ampere. Opgave B. Når NTC-modstanderen har en højere temperatur end omgivelsen, afgiver den varme med effekten P lige med alfa gange T minus T0, hvor T er NTC-modstanderens temperatur, T0 er omgivelsernes temperatur, og alfa 25 milliwatt per kelvin. NTC-modstanderen sluttes til en strømkilde, og strømstyrken gennem den hele tiden er 10 mA. Bestem den temperatur, NTC-modstanderen opnår, når omgivelserne temperatur er 19 grader Celsius. Gør det herunder rede for relevante antagelser. Okay. Nu kommer jeg til at gå for langt. B. Jeg ved, at effekten af NTC-modstanderen, den kan udtrykkes ved P lige med R gang I anden. Nu er der kottet noget af teksten om, det må jeg bare sige, hvad der står. Strømmen, den er konstant, og derfor så vil effekten afhænge af modstanden. Og så når NTC-modstanderen den ligesom bliver varmet op, så er der mindre modstand, og derfor så bliver effekten energien afsættes. At den energi der afsættes også mindre. Men NTC-modstanderen vil også afgive varme til omgivelserne, og effekten vil derfor blive større, fordi den ligesom afgiver varmen. Og derfor så kan man så lave en ligevægt mellem de to på et tidspunkt, så det kommer til at hedde P er det afsatte lige med P er det afgivet. Og så derfor så kan jeg bruge den formel fra tidligere opgaven, og sætte den lige med R gange I anden, og det gør jeg så her. Og så videre, så isolerer jeg R. Og så omregner jeg det, så jeg får en forskrift, som står her. Så regner jeg det ud. Og så sætter jeg ind i min graf, hvor så enhederne de ligesom stemmer overens, fordi at i den forrige graf, der var det kiloohm, og her er det ohm, så jeg laver det om til kiloohm, så det passer. Så det kommer til at stå, så min forskrift kommer til at hedde 0,25 T minus 4,75. Og jeg indsætter det her i et plot eller en graf, så jeg kan se den for at videre og kunne indsætte den i den graf, jeg har fået i den
i opgaven, altså den opgivende graf, og den sætter jeg så ind her. Den er der. Godt nok. Så mit skæringspunkt mellem de to, den ligger her, og den har afmålt til 23,2,19. Og det er så første koordinatet, jeg ligesom skal bruge, fordi det er temperaturen, jeg skal finde herud af hele NTC-modstanderen. Så det vil sige, at temperaturen, som NTC-modstanderen opnår, er 23,2 grader Celsius.